What up boys, velkommen tilbage til en episode, som jeg i hvert fald, og forhåbentlig også rigtig mange af jer derude, har set rigtig meget frem til. Har du, ligesom jeg, også en lille penge, så kan du købe billige og sikre FIFA 23 coins på fifacoin.com. Der er link til hjemmesiden i beskrivelsen. Husk at bruge rabatkoden Krause for at få 5% rabat. Alle køb er på eget ansvar. Fordi mine damer og herrer, I ved det nemlig godt derude. Hvis I går og kigger en gang her igen, det var det helt forkert, jeg trykkede på fed start. Som I ved, vi har to kampe først og fremmest her i april. Vi har den første, som er udebanekampen i Champions League semifinalen mod PSG. Så har vi altså ligakampen på hjemmebane mod City, som er vores direkte rival til at tage Premier League titlen. Det vil sige, at der skal en sejr på bordet der. Og så har vi altså også endnu en kamp mod PSG, og det er selvfølgelig returopgøret. Så der er masser af ting at se til, og jeg synes egentlig bare, at vi skal have direkte i gang med det. Og den måde, vi stiller op på, det kan vi se her, og det er med absolut stærkeste holdopstillingen lige på nær, selvfølgelig, som vi altid ved, det er Kepa, der står i kopturneringen. Han har gjort det hele tiden indtil nu, så hvorfor ikke bare køre det lige til det sidste? Og så holdopstillingen lyder altså således, som sagt, Kepa på kassen, vi kører Reece James, Koulibaly, Kimpembe og Chilwell nede i forsvaret, så har vi Kanté, Kovacic og Havertz på midtbanen, og op foran der har vi altså Dembélé, Raheem Sterling og CR7. Let's go! Sådan der. Dembélé ude på kanten. Hvem kommer ind over? Måske en Havertz der, eller Raheem Sterling? Oh my days, let's fucking go. Jeg har rimelig control ud af den sidste toplænding. Jeg skulle lige slappe af der. Men hvor er det vigtigt, Raheem Sterling med hovedstødsmålet af alle spillere gør det altså til 1-0. Og den får vi lige igen, Dembélé, og han er bare så farlig ud på den kant der. Og den ligger bare lige, hvor den skal. Han finder det perfekte rum, Sterling. Masser af plads, kommer sprintende ind i bolden og gør det til 1-0 til os. Oj, og så er han fri. Oh my days, Ronaldo. Han tager den med her. Come on. 1-1 mod Keeps. Kan han gøre det til 2-0 her, Ronaldo? Det gør han da i hvert fald. Vi kører kontraangrebet. 2-0 til os her. Sikke en start, vi får den her kamp. Jeg havde ikke regnet med, at vi overhovedet ville være i nærheden af at komme på 2-0 her. Men jeg havde gerne solgt den for det inden. Så det her, det er en fantastisk start indtil videre. Og vi kunne lige præcis ikke nå en sidste chance der. Kanté, han brød ellers bolden, men sikke, jeg fik lige et voice crack der, nice. Sikke en første halvleg, vi har spillet her. Der har, altså, der har vildt ikke været nogen chancer ud over de to, der er blevet scoret på, men det er jo også perfekt. Vi står super godt nede i defensiven. De er ikke i nærheden af at skabe noget, hvad hedder det, PSG, og generelt, så ja, så scorer vi op på vores chancer, og vi får den lige her igen, selvfølgelig. Dembélé stille og roligt chipper den lige ind, Sterling hovedet på, og så var der altså Ronaldo, der gør til 2-0 på en fantastisk friløber. Ui, den kommer sgu igennem til Ronaldo, den der. Er alle spillere, hvordan fanden kom den igennem der? Du ikke, jeg mente ikke, hvordan er alle spillere Ronaldos angriber. Det giver da god mening at komme igennem til ham. Men på altså, jeg tror bare ikke rigtig, jeg forstår, hvordan det lykkedes, det der. Jeg tror, det var Raheem Sterling, jeg tænkte, at alle spillere, hvordan vinder han den der hovedstødsduel, og den skal vi altså lige have igen. Hvordan står det 3-0 her, bro? Hvordan står det 3-0 her? Er han bare casual cost? Jeg ved ikke, hvad deres forsvarsspillere laver. Nummer 13, der kan ikke se, var det Bernardo, eller hvad fanden er det? Jeg aner ikke, hvad han laver. Dembélé kan bare stille og roligt hætte den videre. Og så er det Ronaldo. Og det var Sarvis lignende, det faktisk, det var nummer 13. Nice. 3-0 til os. Fantastisk. Vi skal have nogle udskiftninger, og lad os da bare køre på med, ja, alle dem, vi kan. Ronaldo, Gakpo. Vi kan køre en Mount, Zakaria, Dumfries. Ja, yeah, vi kører det hele. Og med det, mine damer og herrer, så bliver der fløjtet af. Og det her har været en mærkelig kamp. Altså, jeg har ikke spillet en kamp, der har mindet om det her i. I hvert fald ikke den her kommende Premier League sæson, men også, jeg kan ikke tænke tilbage på nogensinde før. Der er tre chancer. Der er tre chancer i hele kampen. Det er de tre mål, vi scorer. Jeg har aldrig prøvet, at det først og fremmest har været så få chancer. Men at vi så rent faktisk scorer på alle tre, det er jo faktisk vildt nok i sig selv. Det er jo totalt klinisk. Altså, gotta be honest, PSG var fucking elendige. Jeg aner ikke, hvad fanden de prøvede på halvdelen af tiden. Skabte ingen chance overhovedet, og vi stod generelt bare bundsolidt. Så ja, det er et rimelig okay udgangspunkt til kamp 2 i hvert fald. Og således vi det var her, så er vi altså
kommet til den helt store kamp mod Manchester City. Og lad os lige hurtigt se en gang her. Vi ligger altså 2 point foran Manchester City. De har dog en kamp i hånden. Det vil sige, at hvis de vinder den her kamp mod os, og selvfølgelig vinder den kamp, i, som de har i hånden, så er det nok rimelig dødt løb. Så er det nok kørt. Så er vi ikke i stand til at nå at vinde Premier League den her sæson her. En uafgjort vil være okay stadigvæk, men en sejr vil virkelig være et statement at sætte. Hvis vi får en sejr her, så ligger det i vores hænder, så skal vi bare cruise den hjemme i de 3 sidste kampe. Det burde kunne lade sig gøre, men altså først venter der lige en vanvittig intens kamp her. Og en intens kamp kræver altså også, at vi sætter en ordentlig holdopstilling, så vi stiller op på den her måde, mine damer og herrer. Vi kører med Mendy på kassen, Reece James, Koulibaly, Kimpembe og Chilwell ned i forsvaret. Vi kører Kanté, Kovacic og Havertz på midtbanen, og Dembélé, Sterling og Ronaldo op foran. Det er vores absolut stærkeste holdopstilling, vi har, så lad os håbe, at det giver på det. Og det er godt lavet. Ronaldo vender rundt der. Oh my fucking god, den start, bro. Oh my god. Okay. Stay calm, everybody. Vi får en CR7, The Goat, ham selv. Gør det til 1-0. Lad os lige få den igen der. Altså, det er faktisk vildt, fordi altså, jeg spiller på det legendarisk, men det har været udfordrende hele den her karriere. Jeg skal selvfølgelig heller ikke sige, at det her, den her kamp ikke kan nå blive udfordrende endnu. Jeg bare også over, at jeg føler, at jeg har haft svært at score mål generelt igennem hele sæsonen. Så har vi de sidste 2 kampe her. Jeg scorer på alt. Jeg scorer på alle de skud, jeg tager. Det er jo bare nice. Og det er godt spillet. Rigtig godt lavet af City. Det der, det går stærkt. Fuck, det går stærkt lige pludselig. Der kan vi godt se, okay. De kunne så det, som City ikke kunne. Som PSG ikke kunne. Det var rent faktisk bare at komme op i vores felt. Altså, PSG var ikke i nærheden af noget. Det der, det går bare stærkt. Og man kan også bare se, lige snart den der aflevering bliver lavet, så ved du, okay. Ja, nu skruer de lige op for tempoet en gang. Fuck sake. Det er godt spillet. Ronaldo lægger den lige tilbage. Det skulle have været Sterling, men det kommer her i stedet for Dembélé. Ydersiden sparket. Hvorfor sparker du det igen med ydersiden, bro? Oh my god, det var en kæmpe mulighed. Han står helt fri. Og jeg prøvede at lade ydersiden sparket, det gad han ikke. Fucking hell, en mulighed, det der var, mand. 1-1 her ved halvleg bliver der fløjtet til. Og ja... Jævnbyrdig kamp, der har igen kun været få chancer indtil videre. Der var de 2, vi har scoret på, og så har vi så en kæmpe, kæmpe chance med Dembélé til sidst, der bare skal sparkes ind, altså. Fuck, det er godt spillet. Så står der 2 til City her. Åh, det er noget lort. Det er noget fucking lort, det der. Det er noget fucking lort. Vi skal have nye spillere ind. Vi skal have nye spillere ind lige nu. Fucking hell. Cody Gakpo, Mason Mount, Havertz. Ja, yeah, der er ikke så meget at skyde med. Fuck, det er noget lort, det der. Oj, det er godt lavet. God start, det her. Mason Mount lige kommet ind. Kan han gøre det til 2-2? Ja, hvor er det vigtigt, det der. Oh my fucking god, bro. Han er legit lige kommet ind, Mason Mount, sætter ham i dybden, og han gør det til 2-2 igen. Thank fucking god for det der, dude. Det er så vigtigt, det der. Det er så fucking vigtigt, det der, mand. Oh my god. Dembélé! Nej, Dembélé igen! Hvorfor er det så lort af? Oh my god, han har haft 2 gigantiske chancer nu, Dembélé. Kæmpe mulighed, det der igen. Og altså, jeg synes, jeg ligger god fart i bolden. Han prikker bare lige til den. Fucking hell, mand. Tag den med her. Gak på. Hvem har vi her? Finder Ronaldo. Oh my god. Jeg troede, den var der. Det er spørgsmålet er, om der sker så meget mere end det. Oh my god. Oh, nej. Oh fuck. Og så bliver der hvad? Frisbak? Til hvem? Til os? Okay. Fuck. Så spiller jeg den lige ind i en CD-spiller. Det bliver 2-2 her. Holy fuck, en kamp først og fremmest. Holy fuck, en kamp, det der det var, skal det lige siges.
vanvittige kamp og sparer lidt. Vi tror, det er slut. Vi tror, det er over. Og så kommer Mason Mount out of nowhere lige beskiftet ind og gør det til 2-2. Det er meget, meget heldigt. Hvis vi havde tabt den her kamp, så var det done. Så havde jeg ikke tur håb på, at vi kunne nå at vinde Premier League. Jeg vil dog sige noget, der pisser mig lidt af. Det er altså to gigantiske chancer, den Billy han har. Der er ikke mange muligheder. I kan se, der er syv afslutninger. Der blev scoret 4 mål. Hvor jeg vil sige igen, så to af de der ekstra afslutninger, der var, dem skulle den Billy også lige have sparket ind. Altså, det er virkelig, virkelig frustrerende et eller andet sted. Men på den anden side, en 2-2'er er også et super fint resultat. Det er bare måden, det sker på. Men it is what it is. Vi tager det stadig gerne. Men ja, anyways. Vi er back. Vi er back. Champions League. Sidste kamp i denne episode her. Vi vandt 3-0 i den første kamp. Så jeg tænker, at den her den skal bare stille og roligt cruises hjem. Og nogen måske mener, det er en lille smule et sats her. Men som I kan se, så har jeg altså valgt at gå med total ren og skær reservespillere. Så vi kører med Kepa på kassen, vi kører Dumfries, Thiago Silva, Fofana, Cucurella nede i forsvaret. Så kører vi Zakaria, Conor Gallagher og Fekir på midtbanen. Og op foran har vi Dembélé, Aubameyang og Gakpo. Igen, det er ren, total reservespækket hold, vi har her. Så jeg håber det kommer til at gå alligevel. Og jeg tænker altså bare, at vi spiller højdepunkter her. Så, Dembélé han er løbet. Kommer ikke rigtig nogen med, men why not bare sparke lige på? Oh my god, det er med at blive en kæmpe chance, og nu er der så strafspark til PSG. Fuck. Det er ikke så godt. Kylian Mbappé løber til bolden her, står over for Kepa. Kan vi snuppe ham? Det kan vi da i hvert fald, Kepa. What a save, man. PSG her sent i kampen. Lille mulighed, det er godt spillet det der. Mbappé, så kommer de så på 1-0 her desværre, okay. Der er lige, ja, kvarters tid cirka tilbage i kampen, så vi skal bare lige holde den, det sidste her. Oh well, okay, der kom ikke flere muligheder efter det. Så nice! Vi er videre i Champions League finalen, mine damer og herrer. Lad os nu se igen, det er tæt løb i Premier League, men vi må også ikke glemme, at vi trods alt også har en Champions League finalen nu, som også er en stor bedrift i sig selv, så spændende. Spændende bliver det til det sidste. Og bare lige for en grund skyld, vi kan se, at vi skal møde Real Madrid. De vinder 5-1 samlet over Sevilla. Okay, interessant. Og med det, mine damer og herrer, så er vi altså her. Vi kan se det. Vi er i maj. Vi har Brighton i næste kamp, og stillingen ligner. Altså, ligner noget, jeg ikke tør kigge på længere næsten. Altså, vi har som sagt City bag os. 2 point bag os, men de har også en kamp i hånden. Det vil sige, de skal bare vinde den, og så ligger det i deres egne hænder. Det vil sige, vi kan ikke selv afgøre det her, men føj. Hvor bliver det spændende, så ja. Men nemlig er det jo lige for denne episode her. 2-2 mod City i en vanvidskamp, og så slår vi altså rimelig sikkert PSG ud. 3-1 samlet i PSG, og derfor står vi i Champions League-finalen mod Real Madrid. Så ja, som sagt, spændende bliver det. Glæder mig rigtig, rigtig meget til at spille den her serie færdig. Og ja, men nemlig er det, jeg kan sige selvfølgelig som altid. Tusind tak, fordi alle som er alle sammen. Hvis I nød videoen, så glem ikke lige at gå ned og smid like på den. Subscribe, sige som jeg. Oh, jeez.